Hej, jeg hedder Jukas, og velkommen til den her lille præsentation af dynamisk energibevidsthed. På dynamisk energibevidsthed, der starter vi altid med en kort meditation. Derefter så sætter jeg ord på og rammesætter, hvad jeg mener med dynamisk energibevidsthed, og hvordan det forholder sig eller indgår i menneskets måde at arbejde med energi på. Man har mulighed for at sætte ord på den intention, man har taget med. Og det gør man i grupper af 2, hvor man så vidt muligt prøver at tale ind i, hvad er det, man vil med dynamisk energibevidsthed. Og derefter er det, jeg kalder meditativ spejling. Og det er en måde, hvor man kan møde den meditation, som strømmer igennem min praksis. Og det er igennem øjenkontakt, man kan sanse ind i det. Og det er også en måde at få hjælp til den overgang fra, at vi er sproglige, vi bruger ord, til at komme ind i den rituelle ramme, hvor det er ordløst. Hvor man lærer energibevidstheden komme i forgrunden, og den mere sådan jeg-mæssige forståelse træde i baggrunden. Og det er, kan man sige, kernen af den undervisningsform, som dynamisk energibevidsthed er. Det er denne her 2,5 times session, som er delt op i healing, meditation og så musik, dans, bevægelse. Selve sessionen, der er det halvdelen af deltagerne, det vil sige 8 personer, som er sessionister, kalder vi det, og deres makker, som er hjælper og med til at holde rummet og derudover være i meditativ praksis. Og de 2 timer, hvor der er musik, dans og bevægelse, det er der, man arbejder mere dynamisk. Det kan være skulder mod skulder, det kan være ryg mod ryg, det kan være helt subtilt, sansende. Og det, man arbejder ind i, det er ikke noget bestemt. Der er ikke sådan et tema, og så arbejder alle med det. Hver især har kvad det, de kan mærke, de har med, deres intention, og det, de bliver mødt af. Altså den udveksling imellem undervisningsenergien og det, man selv har med. Det, man kan komme i kontakt med, er lige fra mere terapeutisk stof over til sanselige, spirituelle, energimæssige tilstande. Altså hvor det går fra at være hverdagsfornemmelsen af at være i verden, til at blive mere kraftfuldt. Det kan også være dyb samhørighed. Det kan være en dyb sorg. Altså man indstiller sig på at tage imod det, som der opstår. Og det hele det handler om at lade den energimæssige baggrund, altså de energimæssige tilstande, komme mere i forgrunden. Efter sessionen er der eftermiddagsrunde, hvor man hver enkelt, der har været i session, sætter kort ord på, hvad de har oplevet, hvad der har været af signifikante begivenheder. Og det tager jeg med ind i en meditation efterfølgende, hvor jeg så mediterer på hver enkelt sessionist og laver en meditation til dem. Dagen efter, der mødes vi selvfølgelig igen. Man taler med sin makker. Og det kan være, at der har været drømme eller andre vigtige begivenheder i løbet af fra sessionen og frem til nu. Og derefter så er der en tilbagemeldingsrunde, hvor jeg mediterer på hver enkelt og giver den her tilbagemelding af de her meditationspunkter. Og derudover er det en samtale. Det skal jo gerne give tilpas meget mening og netop være en inspiration til det med at være mere dynamisk og energibevidst. Så er der en frokost, og så kommer sessionen, hvor den anden halvdel af deltagerne er i session.